Ohøj. Vil du spille Happy Wheels? Happy Wheels. Det er fedt. Bedstemor. Så nogle sidder jeg og spiser. Lad mig få den her. Okay. Vi laver play her. Se det er sådan. Crime City. Ups. Den er kedelig. Der får mange. Så mange der. Ja, og så er der dem her. Det er sådan andre folk lavet. Skal vi tage dem eller de andre? De andre. Skriv i kommentaren. Det gider vi tage. Vi tager en total random en. Nej, vi skal have den der wipeout. Den var der. Den er længere ned. Hvor langt nede? Jeg kan ikke få med. Der. Okay, Wipeout. Den har fucking 80 stjerner, den er lavet af Fire909. It's always been our dream to take part in Wipeout. Well, today's your lucky day. Okay, hvem skal være? Vi skiftes bare sådan. Starter. Så er du. Ja. Så skal du ikke dreje den, jeg skal også være med i shottet. Hvem skal være? Du skal bestemme, det er dig, der skal starte. Ja, ham der. Jeg vinder det her. Skal vi ikke det i dag? What? Nej. LOL. Kan du så køre videre? Nej. Nå, okay. Vil du være en anden? Det er dig, der styrer. Prøv at tage med. Hvordan går det? Styr der. Jeg ved ikke, hvad gør man. Okay, bare kør. Er det køre? Jo, du skal trykke fremad. Nå, tryk op. I'm hardcore. Hvor kan jeg sige? Jeg husker ikke år. Nej. Du nævnte. Ja. Ja. Om det er kun fordi det er fedt. Jeg husker altså heller ikke, at der er spikes med. Grab, hvordan grabber man? Det ved jeg egentlig ikke. Du skal jo ikke dreje computeren for helvede. Jamen det bliver jeg nødt til. Har du det? Jeg er nødt til at være en anden. Jeg er bedst bare i kørestol. Fuck, jeg var alligevel god. Han er boost. Det er fandme selv. Jeg flyver bare væk. Okay, nu lader vi på boost. Speedhacker bare fordi det hele. Hawk. Han så udfaldt af, men han har stadig fast i den der. Fuck, det er så sygt ud. Lige. LOL! Det var den der. Nå, ja. Tag nu en anden bane for helvede. Du skal tage en anden? Ja. Okay, vi gider ikke tage den mere. Vi tager... Det er jo kedeligt alle dem her. Vi tager sgu... Fatman Escape. Så er det mig, der starter. By Kirby Furniture. Det gider vi ikke til at læse det der. Fixed version, it's time. Who will prevail, you or Fatman? Note. Easily glitch. Please hold control most of the time and don't jump too much. If a glitch Så gider vi ikke til den. If a glitch stops you from continuing, please try again. Så gider vi til den. Så limbo. Det ved jeg godt, hvad er. Bare tag den. Vi gider ikke til at læse det der. Så er det mig, det er mig. Skide brudt.
Du har mistet dit ben. Sådan har du den. Firkant. Firkant. Dum. Du skal måske nok have lidt speed først. Okay, god. Ej! Okay. Så kunne jeg ikke komme videre. Okay. Nu skal du se, hvordan man gør det her in real life. Nu skal det være pogo, bitch. Sådan der gør man. Nu skal man... What's up? Den æder mig. Kom æder på her, gjorde det ikke. Stop nu. No! Jeg overlevede. Oh fuck! Oh fuck! Åh. Ups. Jeg er faktisk ikke død nu, altså bare sådan... Okay. Fælles. Okay, jeg er død. Lord! Nu stopper vi. Indtil videre så er den der kommet længst. Det tror jeg det lige. Det er mega vildt. Kæft. Kan vi prøve at se, om vi kan komme ned der uden at brække benene? Oh, snap. Jeg kan bare køre så lidt langt af den der. Fuck. Jeg skal lige prøve den til. Jeg vinder den her gang, kan jeg mærke. From my bottom of my heart. From the bottom of my heart. Jeg brækkede mine ben. Jeg har et ben i hånden. Nej. Det hedder jeg lige før. Fuck, den er stoppet. Jeg kan godt skyde. Fuck, man. Fuck. Det er lige der, men. Helt stille og roligt. Vent, jeg skal have den der. Den der. Hop. Det er fedt. Hej.